Åh, der greb I lige jer selv, var I seje, mand. Det var et mørk og stormfuld aften. Eller nøj. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse på min kanal. Velkommen til. Yeah. Vi har ramt nummer 200. 200 blok har vi ramt. Men desværre så fulgte følgerne ikke med. Jeg havde lidt håbet på, at det havde sagt 200, 600. Det kunne være fag. Men man kan ikke altid vinde. Og slet ikke i lotto, hvilket jeg spillede en del efterhånden i mit liv. Så. Altså at vinde en lille gevinst på 55-58 kroner, det ser jeg ikke som at vinde i lotto. Nej, det bliver stort fedt, nej. Jeg ved godt, det er at vinde i lotto, men det er ikke at vinde stort i lotto. Det er jo derfor, vi alle er sammen, alle sammen spiller det, ikke også? Det er fordi, vi gerne vil vinde stort i lotto. Det får vi ikke lov til. Nej. Velkommen til. Det er vlog 200. Det er sindssygt. Det er simpelthen, det synes jeg er kraftig helvede, fuck, det er sindssygt. Jeg kan ikke komme over det. Jeg overvejede, hvordan jeg skulle åbne den her med sådan en glitter ting lige i ansigtet på jer, men jeg har ikke lyst til at rydde op efter lortet. Jeg overvejede at starte op med det hedder sådan nogle stjernekaster. Kastestjerne. Stjernekaster, ja. Dem der glitrer og sådan noget der, og ikke slår mennesker ihjel. Den slags. Og så overvejede jeg, at sidde med sådan nogle stjernekaster der, og flag, og hvad fanden havde jeg altså i det her? Jo, så en brugbump overvejede jeg også. Jamen, jeg har tænkt lidt forskelligt, hvordan jeg skulle åbne den her, men resultatet blev det her. Kedelig, almindelig, men igen, det er så morgen, og det er huhaj vilddyr, skal ud af døren, og har ikke al den tid at give af, som jeg gerne vil give. Men velkommen til min vlog 200. Er du sindssyg, mand? Altså, 200 dage i streg, undtagen weekender, hvor jeg så vælger at streame om søndagen og holde fri om lørdagen. Det synes jeg kraftede mig godt gået. Ja, det synes jeg sgu da. Der synes jeg, jeg har været lidt sejere end de fleste. Jeg har holdt ved. Jeg har holdt ud. Okay, jeg holdt sommerferie. Godt ord igen. Men seriøst, hvad skulle jeg give jer i sommerferien? Altså, det er jo ligesom, jeg har fornemmelsen af, at mange af jer gerne vil se bus og veje og strækninger og sådan noget. Mig, der sidder derhjemme og kugler på sofaen, det er sgu ikke lige helt det samme, vel? Og det er ikke, fordi jeg ikke vil en masse i min sommerferie, fordi det vil jeg. Det vil jeg sgu gerne. Altså ud at rejse og ud at flyve og flyve og rejse. Ja, det. Man går og flyve og så hoppe i faldskærm. Så nej, flyve for at rejse, tror jeg skal sige i stedet for. Det tror jeg kunne være fedt. Det tror jeg kunne være rigtig fedt. Men der er vi ikke. Det bliver ikke. Det nej. Og tage ud og opleve en masse og se noget sommerhus og være i sommerhus og tage til stranden. Og altså jeg må sgu sige respekt til Christian. Respekt til Christian Drastrup. Hvorfor? Jo, fordi at han sætter sig ud i sit køretøj og kører sted hen. Han ved ikke, hvor fanden han vil hen fra morgenstunden af. Han ved det faktisk først, når han sidder halvvejs derude. Og det er en af de ting, jeg virkelig er fascineret af. Der var en gang, der kunne jeg også køre, uden at skulle have et formål med, hvor fanden jeg kørte hen. Det er så åbenbart holdt op. Nu skal jeg have et mål med at køre. Det kan være, at det er mit arbejde, der har skadet mig lidt der. Det der med at bare tage en tur ud i det blå, og så køre 8 gange rundt i den samme cirkel, og så køre hjem igen. Nej, der var en gang, der jeg boede nede omkring Aarhus. Der kunne jeg fanden gale med godt nok. Lørdagen, den brugte jeg på at tømme tank. Bare at køre. Ikke nogen bestemt steder hen. Rundt omkring i byen, og så ud på landet, og langt væk på landet, og tilbage igen til byen, og over på den anden side af byen, og det er Aarhus, vi snakker om her. Og så langt ud der, og så, der var en tankstation. Nå, jamen det passer også fint. Vi mangler cigaretter, vi mangler drikkevarer, vi mangler brændstof i tanken. Jamen så på noget mere brændstof, og så ud og køre noget mere. For helvede har jeg kørt mange kilometer. For at bare køre. Det er ligesom om, det skulle slutte. Det der med at sætte sig ud i sit køretøj, uden at have et decideret mål. Decideret mål. Jeg ved ikke, hvad der skete, men det er slut. Det er tirsdag for mig, og det er onsdag for dig, at du ser den her. Så lille kone aften, husk nu at. Og til mig, så siger jeg bare, jeg har nogle børn, jeg skal hente. Jeg har kender ikke resten af mit vognløb. Jo, skema. Nej, skema. Nej, jeg kender ikke skema. Men jeg ved, at jeg skal til doktoren i dag i hvert fald. Så jeg skal over til lægen og have snakket med ham omkring de her medicinhalløje her. Så det skal jeg have gjort i dag. Og ellers så ved jeg sgu ikke, hvad der ligger og venter og lurer. Det kan være, at Yberfyrsten, han sender os nogle 18 børn. I don't know. Men jeg var så fascineret af det billede her i går med det blå og det røde nede bagved. Det synes jeg er edderspruderet med det, så fæ, ui, man er da også sindssygt. Oha,
Var jeg begejstret? Ja, ja, det var jeg. Synes jeg, det var fedt? Ja, det gør jeg. Jeg synes, at det kunne noget. Det er bare synd, at ishugen, den ødelægger det. Det har jeg også sagt, men det synes jeg er lidt synd, fordi det kan det æder med en fedt ville. Nu er jeg spændt på at se, hvordan gul og grøn og nede bagved det fungerer for os. Det kunne også godt være, at det skulle have været op at sidde på lågen og nede, men så har jeg sådan ligesom om, så vil det måske skinne jer direkte i øjnene. Jeg ved det ikke. Jeg er i hvert fald smuttet ud og hente mine skolebørn. Skal lige have slukket lamperne og taget dem ned igen, så vi snakkes ved senere. Og tak fordi, at du abonnerer. Lad os lige tage den. Tak fordi du abonnerer. Tak fordi du følger med på kanalen. Tak fordi du skriver kommentar i kommentarfeltet. Og tusind tak fordi, at du er dig. Vi ses senere. Det var sgu børnene, der lige blev sat af, dog. Men de er også blevet samlet op, så. Men det er som regel den anden rækkefølge. Ja. Afsindig flot morgensol for helvedes. Ikke en opgang, da. På min 200. vlog. Yeah, fedt. Jeg har trykket tre gange ny tur på den der dims der hernede, der ser hernede. Og der er ikke sket en ski. Så jeg er på vej over for at tanke. Jeg har så godt nok fået en fyld 1 liter motorolie på ved tankning. Nu er det jo bare så, at der ikke er nogen servicestation derovre, hvor jeg tanker. Og jeg kan ikke bare få fat i olie, bare lige sådan. Og hvis det er, at man kan bruge de kort, vi har til den slags på Shell eller andre steder, så er det ikke noget, jeg ved noget om. For det har jeg ikke sat mig ind i. Jeg har ikke haft interesse i det. Jeg har hørt, at en eller anden har... Jeg tror nok, jeg har hørt en eller anden fra det her firma eller et andet firma, har gået ind og købt vinduesviskere på kortet. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, om det kan lade sig gøre. Om det er muligt. Det ved jeg simpelthen for lidt om. For at sige det, som det er. Det gør jeg. Jeg ved for lidt om, dog. Så jeg regner med, at jeg lige måske... Jeg mener ikke, jeg har noget mere motorolie derhjemme. Jeg mener, det har jeg brugt. Der havde jeg jo bare sådan to små slatter i eller sådan et eller andet. Men det var noget, jeg brugte til min eget køretøj. Eller til min egen privatvogn. Og da jeg ligesom ikke følger olie på løbende, så tænkte jeg, så sker der ikke noget ved at hælde det på bussen. Og jeg tænker nok også, at jeg kan få den fyldt op igen, hvis det er over på firmaet. Så jeg har olie til at stå derhjemme, så når jeg kommer hjem, så kører jeg bare noget olie på. Jo. Det vil helt klart være det rareste, så man ikke skal ligge og tulle rundt og ræse rundt og sådan noget. Jeg har nemlig en dunk derhjemme, og jeg overvejer lidt, om jeg skulle tage privatvognen og så lige ræse over og hente noget olie. Så har jeg ligesom dunkene derhjemme, ikke? Jeg har sagt så mange gange til mig selv, at nu skal du da lige huske at få de der dunke med i bussen, så du, når du kommer forbi virksomheden, så får du lige fyldt dem op. Der er sprinklervæske, kølervæske og olie. Altså, det kunne man jo godt have tre dunke af derhjemme til den dag, hvor der er behov for det. Det kan man da lige så godt. Jeg er fuldstændig fjollet der ikke, og ikke har sådan noget til at stå, tænker jeg. Hvad er det, jeg også mærker lige min tankegang? Jo, det er så det, hvor det er det. Jeg er på vej for at tanke, og så ses vi derovre. Jeg går ikke ud fra, at det er voldsomt meget, vi skal have på i dag. Men det må tiden jo vise. Vi var da ikke ude at køre i går, som sådan for alvoragtigt. Jo, jeg var der lige i ålderen. Jo, det var jeg sgu godt nok. Vi ses senere. Gør vi nu, du hvem tager ordet? Ingen hører efter, når maden står på bordet. Sovs og kartofler ligger dumt på bunden. Dårlig ånde kommer en dårlig smag i munden, okay? 16,12 kan vi nøjes med i dag. Stadigvæk så synes jeg, det virker som om det er mange faktisk. Hvilket er lidt fjollet. Det er slet ikke. På min 12. vlog, nej, på min 200. vlog, tankede vi 16,12 liter på min 200. vlog. Ja, det er sgu vildt. Det er vildt. Det er crazy, 200 vlogs, mand. Næsten 600 mennesker. Vi står i dagens, lige nu her, der står vi på 5,98. Det er kraftedeme tæt på, mand, at den havde klikket med 600 og 200. Jeg kan ikke huske, hvordan fanden det var. Var det min 60. vlog, eller var det min 30. vlog, eller var det min 100. vlog, hvor vi også var tæt på, var vi tæt på 500 der? Ja, der er ikke sket ret meget fra 500 til 600 faktisk. Der er faktisk gået ret langsomt. I forhold til, hvordan det gik fra 350 stod jeg på, og så op til 500, der gik det edersproderende stærkt. Det eksploderede fuldstændig over 100 vlogs, tror jeg det var. Der flyttede jeg mig helt ekstremt. Jeg har aldrig set noget lignende. Jeg var sådan lidt, det er 200 mennesker på ikke så lang tid.
når jeg har taget, hvad, 5 år om at få 300 og nogen af 50? 5 år, ja, men det passer nok ikke helt ved siden af. Bork, bork. Og så begynder man daglig vlog, og så skal jeg lige love for, at så kommer det da helt over. Men det er jo klart, så når man ud til flere, man bliver ved med at smide noget op, og jeg troede, når man sagde det, bliv ved, bliv konstant, hold ved. Når man sagde sådan, så var det fordi, at man skulle blive ved med at putte op til normal tid. Den tid, du plejede at putte op på, den dag, du plejede at putte op på, og så bare blive ved. Der hørte jeg det ikke, eller forstod det ikke som værende. Du bør lægge op hver dag, du bør lægge op sådan og sådan og sådan. Jeg overvejede at flytte tidspunktet en time om ugen, for at se, om det også havde en effekt. Jeg ved ikke, hvad det vil gøre ved jer derude, eller hvordan det vil genere jer, eller jer, der er vant til at se det fra 12.03. Hvorfor så en skævt tal? Fordi jeg synes, det er hyggeligt. Jeg synes, det er smadret hyggeligt med skævt tal. Dem kan jeg godt lide. Men jeg synes jo, det er vildt et eller andet sted, som man har flyttet sig. Og jeg synes, det er vildt, at efter jeg begyndte at vlogge, så eksploderede det. Eller det eksploderede i mine øjne. Når man tænker på, at jeg har haft 300 mennesker, og lige så er der 200 flere. Det synes jeg er jo sindssygt. Jeg synes, det er sindssygt, at de visninger, de kommer på mine videoer. Førhen, der lå jeg på et sted mellem 25 og 35 visninger. På stort set alle mine videoer. Og lige pludselig, så kan jeg havne op med en video, der ligger over 100 visninger. Det virker bare mystisk for en, og især når der ikke er, altså når der ikke er flere på kanalen. Fordi de siger jo som sagt, hvis du har 50, hvis du har 50 følgere, så burde du have 5 visninger per video. Har du 500 følgere, så burde du have 50 visninger per video. Hvis du har 1000, så burde du have 100. Jo. Og 10.000, så burde du have 1000. Eller sådan et eller andet stil. Det går i hvert fald med sådan nogle spring. Altså du kan stort set... Nej, det ved jeg sgu ikke. Men det er i hvert fald, hvad jeg har hørt. At det er sådan det, du burde sigte efter. Så alt over for mit vedkommende, alt over 50. Ja, det er bare fedt. Men det er bare svært at forholde sig til, når man lige pludselig ser, nej, nu har han kun 38. Hvorfor har den kun 38 visninger, den video der? Og især, når man har lagt kræfter i den. Åh, det er træls. Åh, fuck, det er træls. Det er neder. Og så bliver man sgu lidt irriteret. Det gør man godt nok. Men det er ikke jeres skyld, det er sikkert. Eksponeringen, eller hedder det ikke eksponeringen? Den måde, tingene når ud til jer på, og så er det måske ikke alle, de når ud til. Og det kan man så undre sig over. Hvorfor når den ene ud til dem, mens den anden ikke gør? Hvad er forskellen? Hvorfor må den video ikke nå lige så langt ud, som den anden, jeg lavede her den anden dag? Jeg er stadigvæk skuffet over, at I ikke vil se den der p-pillen der til mænd. Jeg synes, den er god. Jeg synes, det er hyggeligt. Jeg synes faktisk, at det er en genial idé. Men der er nogle bivirkninger ved det, altså for at vide. Der er forskes i den i hvert fald. Så meget kan jeg sige. Nå. Jeg vil smutte. Jeg skal hjem og redigere, hjem og klip. I har fået set mig putte brændstof på vognen, og så endte jeg med at kævle. Ævle bævle med det kævle. Jeg drømmer om en hvid sandstrand. Med palmetræer og kokosnød. Solskinsvær. Lidt af vejr. Hvis du ikke gider, så lad vejr. Det er også okay. Men hey! Velkommen til den danske brummebasse. Min kanal. Velkommen til. Jeg har egentlig bare stoppet alt det ævel der, som jeg har gang i nu her. Og så sige, jeg har været oppe ved lægen. Lægen, han var medgørlig. Jeg sagde, hvad nu hvis vi rammer ind i december måned? Omkring jul. Nytår. Det er ikke en skide smart sted at gå tør for medicin, så kan vi prøve at se, om jeg kan få nogle pakker? Siger han, ja, det gør jeg bare. Og så siger han, hvad så, hvis jeg nu sørger for, at du holder hen til januar? Fint, siger jeg så. Så gør vi det. Så er det, vi gør. Og det gjorde vi så. Og det var vi faktisk begge to mega begejstrede for. Pointen er bare, at jeg er sådan set på vej over efter en pensionist, der egentlig skal have nogle... Det er en kørerullestol, vi har med at gøre. I kan lige kigge hernede bagved, så, hvis jeg har lyst til det. Så har jeg rundt hernede bagved og laver ingenting. Men det er en pensionist, som vi skal have... Det er faktisk underligt at ikke kigge i skærmen, mens man snakker. Det er faktisk mærkeligt. Nå, skal vi lige se, om jeg gør det her uden at larme alt for møg. Fordi det larmer faktisk. Så er det metal mod metal, og jern mod jern, og metal mod jern, og jernmetal, og alt sådan noget der. Sådan. Vi skal totalt lokal over hente en over på hos totalt lokal. Kropsvrider, ikke hjernevrider, men kropsvrider. Og det bliver pissegodt. Så skal vi hjem og aflevere den, og så skal vi samle en op med det samme i samme område. Så det bliver sådan rimelig meget opsamling, og
Jeg har faktisk to opsamlinger. De siger, at jeg skal samle op, mens jeg har den anden i vognen. Men hvis det er to kørestolsbrugere, så tænker jeg ikke, at det er en god idé. Så vil jeg gerne gøre noget andet. Og derfor så forsøgte jeg at køre lidt i god tid. Det lykkedes mig så ikke, fordi jeg skulle snakke med jer og lave den anden. Der er man fra. Helvede, Brian. Ja, men smart har jeg aldrig været. Det har jeg sgu aldrig været. For eksempel, jeg har glemt at tage sikkerhedsselen på. Det var ikke så godt. Jeg vil bare sige, at jeg har fået en opgave, indtil jeg kører over hænderne, og så får jeg afleveret den, så jeg kan få et grønt lys til det. Så jeg bytter lidt rundt i tilfælde af, at det er langfart. Når det er et højt forsæde, så kan det i princippet godt lade sig gøre. Spørgsmålet om jeg har lyst til det. Så nu er sådan en brokrøv, der bare kommer ind og brokker sig fra morgen til aften. Det giver man sgu heller ikke. Så nogen er der slet ikke i det her fag. Der er ingen brokrøv. Det er vist fuld af liven, det der, Brian. Ja, det er det faktisk. Og så kan jeg så hilse at sige, at stridserne de holder hernede og tager gratis billeder, hvis du har brug for. Lige står og mangler en foto, så er der en fotovogn hernede. Det er rigtigt. Der var han. Det var så en af dem, der... Timmy-boy, der ikke kunne se noget. Det er Timmy-boy, der ikke kunne se noget af den banditrod, mand. Han skal jo skamme sig, skulle han. Så er jeg færdig med de kunder, som jeg har været ude at hente, og kommer nu for sent til min skoletur. Men det kommer ikke som en overraskelse. Det gør det simpelthen ikke. Jeg synes ikke, de virker til at være en ny ting. Okay, det var sgu lige Brian nok, det der. Det var fandme Brian nok, det der. Altså, han vil ønske, han var lastbilchauffør, tænker jeg, når jeg ser hans køretøj. To af de der filer, de hedder... Gavio-figurer. Michelin-figurer. To Michelin-figurer, og så sådan nogle store, tre store projektører på taget. Som om man var sådan en lille lastbilchauffør. Den der. Hvad er min? Hold nu op, mand. Jeg har kørt de der to. Jeg skulle ud og hente to kunder. Og nu er jeg på vej efter min skørpingbørn. Og jeg er for sent på, og det ved jeg godt. Som sagt, det kommer ikke som en chok for mig, fordi at da jeg kom til den by, hvor jeg skulle rundt i, så er der bare omkørsel rundt om hele byen, og især en af de vigtige rundkørsler, man kunne komme igennem, ud til alt, der var der bare omkørsel rundt om. Og jeg aner ikke, hvordan og hvorledes det omkørsel det foregik, så jeg vil ikke til, da jeg kunne se, altså der stod gennemkørsel, ikke gennemkørsel forbudt, det tror jeg ikke, der stod. Hvad hedder det så? Så hedder det ikke mulighed for gennemkørsel, eller gennemkørsel ikke muligt. Og så jeg sidder og tænker, hvor er den gennemkørsel så til? Eller hvor kan jeg komme, hvor langt kan jeg komme ind? Er det rundkørsel, det drejer sig om? Fordi alt, hvad der støtter op mod den rundkørsel der, de veje, som jeg gerne vil bruge, de var lukket. Så det var bare en mega omkørsel, jeg kom ud på. Dermed så kommer jeg for sent ud til aflevering af hende, og så kommer jeg for sent ud til mine skolebørn. Jeg hader at komme for sent, og især til mine skolebørn, fordi det er dem, jeg skal stå til ansigt med hver eneste dag. Og så skal jeg høre på, nå, nu kom for sent igen. Og de har jo brug for det der stabilitet i deres hverdag. At der er i det mindste bare noget, de kan regne med, så kan de regne med mig, ikke? Det kan man bare ikke nå ind til at vælge at fuck hele lortet op. Fucking fuckfuckers. Men hun sagde også undskyld hende, jeg havde i røret. Jeg havde nemlig snakket med en derinde, og der fortalte jeg hende. Jamen altså, det er der ikke noget at gøre noget ved. Det er jo sådan, det er. Det havde jeg godt lidt på fornemmelsen, dengang jeg så der rundkørsel eller omkørsel over det hele. Jeg kunne selvfølgelig have valgt at ringe til dem eller skrive til dem. Nej, ringe til dem. Men det gider jeg bare ikke, altså. Jeg bliver sgu frustreret, når ting ikke spiller. Og så hende der, jeg hentede. Hun havde sådan en elkørestol, ikke også? Det var ligesom om, den havde kun ét gear, og det var snegl. Hun anede ikke, at den kunne køre stærkere. Det tror jeg simpelthen ikke på. Eller også, så var hun meget nervøs. Hun har lige fået den for 14 dage siden. Og hun skulle den nemme ikke op i haren, der. Det var nærmest... det var nærmest døde ønske, altså. Der vil hun hellere ryge nogle smøger, end hun vil vælge at dø. Det er bare træls. Så går tingene bare rigtig langsomt. Og jeg valgte også lige at spørge, skal jeg hjælpe dig med din dør, nøgle, noget som helst? Nej, det behøves ikke. Det skal hun nok selv klare. Fint, så var jeg den der smut. Fordi der var rigtig langt derfra, hvor jeg havde parkeret. Og så over til hendes hoved der. Og med sneglefart, så går det bare ikke så stærkt. Så bliver man sådan lidt... Kan du godt lade være? Nej, man må ikke slå kunder. Okay. Undskyld. Der lægger bare en lille... Bare sådan en hyggelig lille en, du ved, hvad jeg lille bil, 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 lille bil. Nej, nå, okay. Jeg vil køre over hende, mine skolebørn. Se nu og få klippet det hæk. Men han havde nemlig gjort noget for at være sikker på, at han er synlig. Han har både sat trekanter op i begge ender af hans hækklip, og så har han taget en orange vest på. Og så vil han bare være sikker på, at han ikke lige bliver rest ned, fordi folk de kommer altså stærkt deroppe. Og så hedder det 60 km zone, så kører folk bare stærkt. Det gør det altså.
Vi ses, når børnene lige sætter af igen. Moin. Det er en buff. Yeah, Brian han er for sig. 200 vlogs. Woo! Du kan gå, Brian. Du er dygtig, Brian. Woo, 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 woo. Tak skal jeg. Jeg vil gerne lov at sige tusind tak til mig selv. Tak til min kreative hjerne. Tak til min konstanthed, min vedholdenhed, min udholdenhed. Tak til mig som person. Tak til mit ego. Tak til min YouTube-kanal, fordi den kunne bære det. Tak til mine fingre, for de utrolig mange timer, det har taget om at lave og klippe og redigere alle de videoer her. Tak til Brian. Brian. Og så siger vi lige tak til Brian. Tak til Brian. Brian, du er for svedig, du er for sej, du er for lækker. Og så er det ikke engang liv. Det er ikke engang liv, det er ikke engang liv, det er ikke engang liv, det er ikke engang liv. Det er liv. Nej, det er ikke liv. Jeg vil også gerne lov at sige tak til dig, som ser. Tak for dig. Tak for dit abonnent. Tak for dit følgetryk. Tak for din tommel op. Tak for dine beskeder. Til jer, der har lavet beskeder. Til jer, der ikke har lavet beskeder. I har ikke fortjent den tak. Og der er altså ikke noget at rafle om. Det har jeg sgu bare ikke. Altså, takken går ikke ud til alle. Takken går ud til dem, der har gjort det. Og så må du bedst selv vide, om du har gjort det eller ikke gjort det. Altså, det synes jeg er fair. Du skal ikke bare have kredit for bare at have kredit. Det her, det er ikke curlingbørn. Der er ikke plads til dem herinde. Det er godt sige. Bum, så lander jeg på 5. Fem følger. Hold da kæft, det gik stærk, man. Nå, så det er alle sammen curlingbørn, der sidder derude og følger med. Okay, og det er sgu ked af, børn. Men altså, sådan er den virkelige verden bare skruet sammen. Der er ikke plads til curlingbørn. Der er ikke plads til, at jeres mor skal ind og trykke abonner eller noget som helst. Den går bare ikke. I må sgu selv klare det. Og I må selv lære at skrive de beskeder, der skal skrives. Basta. Det snakker om det, den der. Min lille timelap fitter. Nej, jeg synes jo det er fantastisk, at jeg er nået så langt. Jeg synes det er fantastisk, dem der har valgt at støtte mig i det. Og når jeg siger støtte, så er det jo dem der kommer med kommentarer og beskeder og tommel op og alt sådan noget, som ligesom giver en et indtryk af, at du kan sgu godt fortsætte, for det du gør, det er godt. Hvorimod jer andre, der vælger at se det, jamen det er fair nok at give en visning, men det fortæller jo ikke rigtigt om, hvordan fanden I føler det ude i den anden ende. Og dem der disliker, I skal trykke to gange, når den tommelfingeren vender ned, så er det tryk to gange. Ellers så har I kraftedet med at komme med en fortælling om, eller en kommentar om, hvorfor I ikke kan lide det. Hvad er det lige, der gjorde, at den her, den kunne I ikke lide? Eller er det bare generelt? Men så forstår jeg sgu slet ikke, du er herinde, og du følger med. Og det må jeg altså aldrig sige. Og hvis man er utilfreds med et emne, så fortæl mig, hvorfor du er utilfreds med det, så man ligesom kan tage det op til debat, i stedet for bare at sige, nej. Og hvis det er fordi, at du har forventet action på sættet, så er du sgu nok komme til den forkerte. Det er stille og roligt. Det er en bus. Jeg er bussemand. Og bussemænd, de skal være træls. Jeg er også ham, der ligger under din seng om aftenen og kilder dine tæer og trækker dig ind under og æder dig. Men det er kun, når der er mørkt, og du har slukket lyset. Det er mig, der bor under din seng til daglig. Når jeg kører bus, så laver jeg sådan noget. Det er bare, fordi jeg kan. Tror du ikke på det? Nå. Så er det sgu nok rigtigt, nej. Det er nok bare, fordi du er curlingbarn. Ah! Lotte curlingbarn. Kan du have en god dag? Tusind tak, fordi du fulgte med. Tak, fordi du har set den her vlog, som er min nummer 200. Hvilket jeg er ret fascineret af. Jeg er sgu stolt af mig selv. Fuck dig, men det er altså. Mit navn er Brian. Det her er den danske bombebasse. Kan du holde den flyvende? Til vi ses igen. Moin. Bzzz.